Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse, den er sponsoreret af Herzegovina i Tivoli. Tina er en frisk ung dame, der har et rengøringsbureau, der hedder Perfekt Rengøring. Og hendes medarbejdere har det godt sammen. De yder en utrolig god service over for alle. Både de virksomheder, hvor de går rent, men også de private hjem, hvor det er, de går rent. Tina, du er kommet med i Kalundborg Erhvervsrådets bestyrelse. Det må jeg sige, det er jo flot, fordi det er jo nogle dygtige folk, der er der. Ja, jeg håber da, at jeg kan komme med et eller andet, at jeg er lige så dygtig som de andre, eller på nogle andre områder dygtig. Men ellers kan du vel blive inspireret af de andre? Altid. Det er altid rart at blive inspireret af dygtige erhvervsfolk. Hvorfor er en lille virksomhed som din medlem af Kalundborg Erhvervsråd? Jamen, det er vi. For det første, fordi vi ligger i Høng, og selvom Høng ligger i Kalundborg, så er der på papiret ikke ret langt fra Høng til Kalundborg, men i folks tankesæt kan der godt være langt. Så vi valgte at gå til Kalundborg for at brede os ud. Vi var en del kendte i Slagelse og ned den vej. Og så tænkte jeg, at erhvervsrådet, det må jo være stedet, hvor man kan gå ind og åbne nogle døre og komme med i nogle netværk og blive inspireret af andre mennesker. Og det har været rigtig godt. Det er rigtig godt at bruge tid på netværk. Og åbne døre, det er det, du lever af, fordi du farer rundt alle mulige steder, privat og i virksomheder, og åbner døre? Ja, jeg prøver at åbne døre. Der er mange andre end mig, der kommer og åbner døre, men jeg håber på, når jeg åbner døren og går ind og taler med folk om deres rengøringsbehov, så selvom de har et firma inden, så kan det jo godt være, at vi kan komme og tilbyde dem noget, der er bedre og noget, der er billigere. Det håber jeg på i hvert fald. Hvorfor skal det alting være billigere? Kan det ikke bare nøjes med at være bedre? Jo, det kan sagtens være bedre, og når jeg siger billigere, så er det nogle gange, fordi rengøringsbranchen også er kendt for at tage meget tid for opgaven. Så hvis vi bliver ved med alle sammen at sætte tiden højt, men kan gøre det hurtigere, så kan du godt se, om vi skummer fløden. Og det er der jo ingen grund til, fordi så stiger udgifterne jo for virksomhederne. Så jeg kunne godt tænke mig at sige, lad os give det helt reelle bud på, hvor lang tid tager opgaven. Og det er faktisk sådan, at jeg oplever at kan gøre det hurtigere. Ikke fordi vi løber hurtigere, men fordi nogle gange bliver det måske sat højere, end det er nødvendigt. Men det må jo være svært at gå ind og give et tilbud i en virksomhed, fordi når du kommer ud og kigger på virksomheden, så er direktørens kontor, det er ryddet. Og når du så er det hverdag, så flyder det med alt muligt. Jamen det er også rigtigt. Så handler det jo om at være, hvad kan man sige, i en god dialog med dem, man skal lave kontrakten med, så man sikrer sig at få nogle gode aftaler omkring, hvor rengøringsparat skal stedet være. Og det er jo dialogen om, hvor ryddet skal skrivebordet være, hvor mange af stolene skal være sat op, skal askebandene være tømt, nej, nu må vi ikke ryge mere, men skal skraldespandene så være tømte? Så dialog, altså åbenhed og dialog omkring, hvad det er, vi kan komme og tilbyde, og hvad det er, vi har forventning til det sted, vi gør rent. Det skulle gerne gøre, at der ikke er nogen misforståelser. Men er der nogen virksomhed, der siger, at du må ikke tage vindueskarmen af i andet end hver 14. dag, og skrivebordet behøver bare, det klarer jeg selv? Ja, selvfølgelig er der det. Og der kan man sige, der er det jo vigtigt at lytte til kundens behov. Ikke at komme og trække noget ned over kunden, bare fordi jeg synes, det skulle være anderledes, så man simpelthen har en respekt for at sige, det er det, kunden har brug for. Og så må kunden få det sådan. Og kunne der opstå et andet behov, så er vi der jo selvfølgelig klar til at tage en snak om det. Hvordan kan det være, at du forlader et godt lederjob, og så for at gå ud og gøre rent hos folk? Det er også mange, der har spurgt mig om. Altså, jeg gjorde det lidt på grund af en veninde, som flyttede hertil fra Tyskland og skulle have et job. Og så tænkte jeg, at det kan jeg godt. På det tidspunkt var jeg så skolelærer, og det var også enormt interessant. Men jeg vil sige, at det jeg oplever inden for rengøringsbranchen, og det er jo det, jeg plejer at sige til alle mine ansatte, at du kan ikke få noget bedre job. Fordi når du kommer ud til kunden, så er de glade for at se dig. Og når du går derfra, så er de også glade.
Så er der ikke nogen sure miner, der er ikke noget brok. Så du går egentlig altid rundt i sådan en tilfredshedszone, at folk de er enormt glade for at komme, at du kommer, og de er også glade for, at du går. Og dybt taknemmelig. Og dybt taknemmelig, og vi har heldigvis ikke ret mange klager. Så der er også en god dialog, og folk får skulderklap og opmundringer, og det er jo ikke alle steder, man får det mere. Og vi har gode kollegaer, og der er ikke alt det her brokken krone og mobberi på arbejdspladsen, så vi har en høj trivsel. Men når I ikke har nogen mobning mellem kollegaerne, så er det vel fordi, hver enkelt medarbejder går alene i den store verden? Det har du fuldstændig ret i. Det kunne sagtens være sådan. Vi kører jo også sammen. Altså, det er også sådan, så der er samkørsler. Og vi har jo også, vi mødes også her. Og selvfølgelig er det rigtigt ved ikke, at man går og gnider op og ned hinanden. Men mobning kan jo sagtens foregå alligevel. Fordi der kan jo godt være sådan en intern ting, at man er sur på den ene eller siger noget dårligt om den anden. Men jeg synes, inden for vores fag her, så synes jeg at opleve, at der er en højere trivsel hos medarbejderne, end hvor jeg plejer at være. Det er klart, at virksomheder, de vil gerne have, der kommer en alf, og så det hele ser rigtig lækkert ud, når man kommer. Hvad med private hjem? Der er meget tale om, at kommunerne skal spare, og så de ældre mennesker, som er vant til, at der er pinligt rent, der lugter dejligt, dufter herligt af mad osv. Lige pludselig så sidder de mod sig alene. Ja. Altså, det er klart, at der er ikke lige så mange penge, som der har været før, og nogle ordninger falder bort. Hjemmeserviceordningen forsvinder her fra den første, og serviceordningen med håndværkerfradrag ved vi ikke endnu, hvad der sker med. Jeg synes, der er en stigende tendens til, at vi bliver jo godkendt, og er godkendt af Kalundborg Kommune til at lave praktisk pakke, altså gå ud og gå rent hos folk, hvor kommunen sætter tiden til det. Det har vi gjort i 5 år nu, og der er en stigende tendens til, at selvom folk ikke får så meget tid, så kan man jo godt gøre godt rent den tid, man er der. Og har man så brug for mere, så har man lov til at købe det. Og der synes jeg, der er en stigende tendens til, at der er flere ældre, der enten bruger deres netværk bedre, eller også så køber de sig til noget ekstra rengøring. Men er der ikke nogen af dine medarbejdere, som siger, at jeg giver lige en ekstra tand, fordi vedkommende har dårlig samvittighed ved at forlade et eller andet sted, hvor hun ikke er tilfreds, eller han ikke er tilfreds med, at der er gjort ordentligt rent? Altså, det er jo selvfølgelig et dilemma, man står i som menneske. Og jo, vi har borgere, hvor vi godt ved, herude er der ikke økonomi til noget som helst. Og jeg har da selv præsteret at gå ud og lave den første rengøring, og så har jeg måske været der en halv til en hel time mere, end jeg skulle, og uden at få penge for det. Det er jo klart, det kan godt forekomme, at vi taber hjertet, men vi er jo nødt til at sige, at vi kan jo ikke arbejde gratis. Og selvom det er hård og cool business, så er det jo sådan, verden er. Mine medarbejdere skal jo have deres løn, og kommer de til mig og siger, at de har brugt ekstra tid, så kan jeg godt sige, okay, det er denne gang, men bliver du ved med det, er du nødt til selv at betale det. Det er jo sådan, at det er at drive virksomhed. Men hvad, hvis det er, der er sådan en sød, ældre dame, herre, som siger, vil I ikke have en kop kaffe, og vi også småkager osv., så er der ikke tid til at sidde ned. Nej. Altså, vores aftale her i firmaet, det er, at når folk er søde, det er det altid. Og byder på kaffe og småkager og hjemmebagt og sådan noget. Men det er jo jeres egen skyld. Ja, men så siger vi, det vil vi gerne, men så er vi nødt til at tage det med os rundt, mens vi går og arbejder. Så vi har folk, der kører med rollatoren rundt med deres eget kaffe og snakker med os, mens vi gør rent. For vi kan jo ikke stå stille og sige, vi gør ikke rent i 40 minutter, men drikker kaffe. Det kan vi ikke. Så vi kan ikke sidde ned og drikke kaffe og være socialt på den måde, men man kan godt gå rundt jo efter os, mens vi gør rent og have dialogen. Og så er det ikke rigtigt. Vi drikker jo ikke lige så meget kaffe, som man måske gjorde for 20 år siden. Nej. Det er der ikke tid til. Så det vil sige, at når I forlader et hjem, så er der kaffepletter overalt? Fuldstændig rigtigt. Så er vi gået der og rystet med det og spildt over det hele. Ja, så må de der kaffepletter jo ligge der til om 14 dage. Nej, det er der ikke. Vi plejer ikke at gå og svine sådan. Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil sige en anden ting i forhold til det her med tiden ude hos folk. Vi skal jo huske på, og det ved vi jo godt, når der er krisetider, så er man jo nødt til at stramme ned hele vejen rundt. Og det positive det med, at der ikke er bare uanede mængder af tid, det er jo også, at man er begyndt at have fokus på at arbejde med borgeren, altså de ældre mennesker, på en anden måde at sige, hvordan gør vi dem mere selvhjulpende? Så nu er der sat nogle andre ressourcer ind på at komme i hjemmet fra kommunens side af og snakke med fru Jensen om, jamen, hvad er det, der skal til for, at du bedre fungerer i dit eget hjem, så du bedre kan tage hånd om de ting, så ikke bare man ender med at komme til at sidde nede i en stol og blive pacificeret, og så kommer der nogen og overtager dit hjem, for det er jo også farligt. Så det er jo en dialog om, hvor er det, vi kan gå ind og gøre folk mere selvhjulpende, og hvor er det, så vi kan gøre det, de ikke kan. Så det kan godt være, at hun kan tørre håndvasken, men hun kan ikke tørre toilettet, for hun kan ikke bukser. Jamen, så tager hun håndvasken, så tager vi toilettet. Så jeg synes også, der er noget positivt i, at der ikke er lige så mange penge, og det er, så finder man nogle andre måder at støtte op om folks ressourcer, så man ikke man gør dem ikke til ældre syge borgere. Man prøver faktisk at sige, du kan godt noget, selvom du har ondt et eller andet sted.
Man gør det vel også mere værdigt for dem at være i deres eget hjem, ikke? Det er lige netop det med, at værdigheden, den bibeholder man. Fordi vi kan jo godt se, at hvis folk bare bliver overrendt af nogen, der altid kommer og gør noget for dig. Det er der jo ikke nogen værdighed i. Værdigheden er jo i at gå ind og sige, vi har 20 minutter hos dig, eller 25 minutter. Hvad kunne du godt tænke dig, vi gør? Og så tager man dialogen om det, fordi hvad er det, du selv kan, mens jeg er her? Så vi skal have folk til selv at gerne ville noget i deres eget hjem, og som et minimum bare kunne de tutte lidt rundt og tørre støv af, så er det bedre end ingenting. I forbindelse med det her med praktisk pakke, så er vi faktisk, det må jeg jo godt sige, mens jeg står her, blevet godkendt til personlig pleje. Så fra den 1. oktober må vi gå ind og give folk personlig pleje i deres hjem, ligesom hjemme, altså kommunen, altså hjemmeplejen må, så må vi også. Og det er jo nyt for os at skal ind og give folk en personlig pleje, så vi er i gang med at ansætte SSH og SSA-medarbejdere til det. Og det glæder mig vi også rigtig, rigtig meget til, at vi også gerne må give den hjælp til folk nu, og ikke kun rengøringsdelen. Hvad består personlig pleje af? Personlig pleje står af alt det, man ikke selv kan, som for eksempel at komme i bad. Der er nogen, der ikke kan komme på toilettet. Der er nogen, der ligger om natten og skal have skiftet blæ. Du kan måske have vasket hår, klippet negle, støttestrømper på, stomiposen skal ordnes, du skal have renset et sår. Alt det, som gør, at du ikke selv er i stand til det, det kan man få bevilget af kommunen. Hjælp til at spise, hjælp til at anrette din mad, hjælp til at komme i seng. Så alt det, man kan sige, at man ikke selv har muligheder for, fordi man ikke har evnerne mere, det kan man blive bevilget hjælpen fra kommunen, og så kan vi blive valgt til at komme og gøre det. Var det nogle tanker, du havde gjort, at det ville ende sådan, da du startede for dig selv? Nej. Jeg vil sige, at det her det er kommet af at blive inspireret af, at der er mange af vores borgere, der har spurgt os, hvorfor gør vi ikke? Hvorfor bliver I ikke godkendt? Og så tror jeg, at erfaringen fra praktisk pakke, at vi faktisk er gode til det, har jeg sådan tænkt, hvis vi kunne føre mange af de gode ting over på personlig pleje, så noget som at sikre, at det er den samme medarbejder, der kommer i dagtimerne, og det er den samme, der kommer om aftenen, og den samme, der kommer om natten, så ikke der er et rand af 20 forskellige medarbejdere. Det kan få give folk en anden slags tryghed og omsorgen i, at det ikke er alle. Altså, der skal ikke komme så mange i et hjem og se folk nøgne og uden tøj på. Det er fint, der er en lille gruppe, der gør det. Og det synes jeg også, der er noget respekt omkring. Og det tænker jeg lidt, det kan vi godt. Det er vi gode til sådan noget. Det må være nogle specielle medarbejdere, du skal have, som kunne både det ene og det andet og det tredje. Ja, der, altså lige nu er det jo at få fat i nogen, der er SSH-medarbejdere, social- og sundhedshjælpere. Og så få nogle SSA'er, som er assistenter. Og så lave et korps der, og de så skal samarbejde med alle vores rengøringsassistenter. Og inden for SSH skal man jo også kunne gøre rent, altså, så man skal kunne begge dele. Så vi får et rigtig godt, rigtig godt stort team her, der skal tage os alle de her opgaver. Vi synes, det er enormt spændende, altså. Når du søger folk, søger det så rengøringskone MK? Ja, vi vil gerne både have M'er og K'er her. Der er ikke nogen grund til ikke at skulle have mænd inden. Det man kan sige er, at det er måske ikke lige mænds ønskejob at gå og gøre rent. Og nogle mænd er bedre til industrirengøring, og det har vi ikke. Men inden for SSH er der også mænd, altså, der er uddannet, og vi vil rigtig gerne have mænd til det også, fordi nogle gange er det bedre at sende en mand ud end en kvinde ud. Jamen, der er mange mænd, som virkelig brænder for at komme ud og hjælpe folk, som synes, den der kontakt med folk er rigtig god, ikke? Hvor den menneskelige kontakt. Ja, altså der er mange mænd, som efterhånden har fået øjnene op for, at det er jo ikke kun et kvindejob, det her. Og vi har også haft mænd til samtale her, som også gerne vil arbejde som SSH'er for os. Jeg kunne godt tænke mig, at der havde været flere ansøgere, altså end det, der har været. Men jeg tænker lidt, at det kan være, at der kommer flere til, og det håber jeg. Kalundborg Kommune er en utrolig aktiv kommune. Det er faktisk en magnet. Rent politisk så har man det fantastisk godt. Politikerne har vedtaget budgettet for 2013 enstemmigt. Samtlige partier, og det er jo flot og lækkert, at man er enige om det. Kalundborg Erhvervsråd, de er hyper aktive, og de er service-minded over for virksomheder. Er der en virksomhed, der ringer og så siger, vi har en lille udfordring, jamen så ringer man til Erhvervsrådet, og selvom politikerne de støtter Erhvervsrådet, så er Erhvervsrådet de er på virksomhedernes side og får løst problemerne ufattelig godt. Den 27. og 28. der er der igen erhvervsmesse, og i år er den endnu større, end den nogensinde har været. Og Kalundborgmessen 2012, det bliver jo den største messe, vi har oplevet. Leila. Ja, det sagde vi også sidste år i virkeligheden. Men nu bliver den bare større igen. Ja, sandheden var der jo sidste år også. Ja. Og i år har vi jo sandhed i udsagnet igen. Den største messe, den største forbrugermesse, der nogensinde er afviklet.
og den største, det bliver på flere områder. Antallet af udstillere? Den bliver på 175 i år. Der havde vi 171 sidste år, så dokumentation for, det bliver den største messe. Underholdning har vi meget mere af. Ja, rigtig antallet af scener har vi fordoblet. Udover den permanente scene i hal 1, har vi jo så lavet en mobil scene på torvet. Der vil være underholdning stort set under hele messen. Og messen løber jo af stablen, lad os slå det fast, den 27. oktober, lørdag den 27. oktober fra kl. 10 til 17, søndag den 28. oktober fra kl. 10 til 16. Borgmester Martin Dam åbner sammen med Erhvervsrådets formand Ole Lauritsen Kalundborgmessen, og så snart de har forladt scenen, så bliver der faktisk underholdning under hele messen. Og underholdning og konkurrencer, noget publikum kan sige, det her det giver mening, det giver indhold. Og så kan vi sige, som noget nyt, så har vi jo endnu flere foreninger med i år også. Som er nede i Vandrehallen, der har vi 16 foreninger i år, hvor vi havde 7 sidste år, tror jeg det var. Og så har vi det etniske erhvervsfremme, vi laver bazar i år. Ja, vi har en hel afdeling med etnisk marked. Stemningen, som vi håber og tror, vi kan genskabe, som når vi kommer på markedet sydpå i bazarerne, hvor det emmer af aktivitet og fremmedartede ting. Det er lige fra duftindtryk til lydindtryk. Der er musik, der er udbud af varer, som vi ikke ser andre steder. Vi glæder os rigtig meget, også til den del af messen. Og så skal vi jo lige sige med messemagasinet også, som er gået i trykken i går, og som allerede fra nu af kan hentes som e-paper på vores hjemmeside. Og det er jo et 68-sider stort magasin. Og hjemmesiden, hvor man kan hente og downloade e-magasinet, er www.kalundborgmessen.dk. Altså www.kalundborgmessen.dk. Der ligger e-paper-udgaven af messemagasinet. Og hvis man egentlig forventer og ønsker at få, så på tirsdag kommer det trykte magasin. Det er husstandsomdeles til samtlige husstande i Kalundborg Kommune plus Jyderup Mørkeområdet. Bor man uden for de områder, eller skulle man mod forventning ikke få magasinet, henvender man sig blot til Kalundborgens Erhvervsråd, så skal vi sørge for, at magasinet bliver fremsendt. Rigtig flot magasin, firefarvet tryk, beskriver de udstillende virksomheder, aktiviteterne, alle de mange konkurrencer, for der er rigtig mange konkurrencer, rigtig store muligheder for, at de besøgende på messen kommer hjem med præmier og gevinster. Alene på indgangsbilletten er der over 450 præmier. Og det er præmier fra de udstillende virksomheder, og det er præmier, som Kalundborgens Erhvervsråd har lagt i puljen, netop for, at vi også der gerne vil give det mening, og folk har stor risiko eller stor chance, afhængig af, hvordan vi ser det, for der er nødt til at slæbe hjem, at have præmier med hjem, når man går fra messen. Og på messen er der jo både lørdag og søndag, hver dag til de første 200, der går gennem indgangen via det gamle torv, er der jo en bog, Jeg elsker Kalundborg. En bog, som er skrevet af børn med udsagn fra den virkelige verden. Hvorfor er det, at man elsker Kalundborg? Og hvis vi skal citere fra bogen, Leila. Ja, så er der jo, jeg elsker Kalundborg, fordi der ikke er nogen krokodiller. Og derudover er der, og så har vi en god udsigt til fredelige mennesker. Og jeg elsker Kalundborg, fordi man kommer til en købmand, når man går lige over vejen. Og så er den jo springfyldt med ene statements fra de unge pude om, hvorfor de elsker Kalundborg. Og skal vi bare tage et andet, som er så sødt, og så er der ingen farlige dyr. Altså, tænk, hvad børn gør sig overvejelser, inden de kommer med sådan en statement. Men Kalundborg Bogbyer, som har udgivet, vi har økonomisk været med fra Erhvervsrådet, udgivet bogen her, og der har vi jo så 400, 200 til de første besøgende lørdag, 200 til de første besøgende søndag, via torveindgangen. Derudover er der mange aktiviteter for også for børn på messen. FDF forestår en stand, hvor der er tegnekonkurrencer opdelt i aldersgrupper. Vi har lavet fremstillet en masse skitsetegninger af seværdigheder i Kalundborg eller situationer i Kalundborg, som så børnene kan farvelægge med støtte fra FDF'erne. Og der er så fine præmier, hvor der trækkes lod søndag på alle de børn, der har bidraget til at farvelægge Kalundborg. Det er udover der aktiviteter for børnene. Cirkus Ulejski, som optræder nogle gange i løbet af messen, men hvor børn også kan komme hen og komme i en slags workshops og lære lidt om gøjl og artisteri.
Ja, en form for cirkusskole, hvor børnene inddrages aktivt i det at optræde også. Vi har underholdning af børn, for børn, både lørdag og søndag, teater. Vi har også for de voksne konkurrencer. Vi skal have kåret lørdag messens flotteste stand. Vi skal have kåret messens gode nyhed, og vi skal have kåret messens bedste tilbud. Det betyder jo, at den udstiller, som får den fornemme ære, at publikum kårer dem, for diplom og skilt, der kan hænge sådan til lidt praleri over for de øvrige. Vi har gjort noget ud af det her, og det er der rigtig, rigtig mange, der gør, det vil jeg godt sige. Og samtidig er der præmier til dem, der har medvirket i udvælgelsen af de vindende stande. Så ja, der er rigtig meget at komme og opleve. Den største messe, der nogensinde er gennemført. Det bliver helt fantastisk. I de gode gamle dage, når man boede på vandrehjem, så når man spiste morgenmad, efter at have ligget i en sovesal, drenge for sig, piger for sig, så skulle man jo gøre rent. Og det betød så, at når man gjorde rent, så skulle gæsterne, der stadigvæk sad og spiste morgenmad, de skulle lige løfte tallerkenen, så man kunne få vasket bordet. Sådan er det ikke mere. I dag er det faktisk luksus vandrehjem. Og et af dem skal I nu møde, det er Kalundborg Vandrehjem. Og ægteparret, der er her, de har været her lige fra starten. Ulrikke, I har været med til at starte det her hotel, lige fra da der skulle stole og borde og grønt salat ind. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Siden 93 så åbnede vi. Vi fik forpakningen i 92, og det har været rigtig skægt at være med på den, altså, den ændring, der er sket i tiden, ikke? Hvor vi i starten, der synes folk, det var lidt pudsigt, det der med, at det skulle være økologisk og grønt og den grønne nøgle. Vi var det første vandrehjem, der fik den grønne nøgle. Og nu er det, hvis staten skal gå ud og lægge et kursus eller en konference på et sted, så spørger de, om man har den grønne nøgle. Så der var det jo rigtig godt, vi var hurtigt ude. Men hvorfor er det? Er det, fordi I har sådan været nogle af de der demonstranter fra Holbæk? Ja, ej, vi er jo vokset op i den gang, hvor man var mod atomkraft og sådan noget. Det har da nok sat sit præg på en, at man er vokset op i den tid. Men vi har ligesom sagt et vandrehjem, og det er et hjem. Og man kan sige, at vores gæster får den samme mad som vores børn. Ikke? Noget sundt og noget økologisk og noget sjovt. Og det er det, vi ligesom lægger vægt på. Altså for eksempel serverer vi aldrig smørbrød her og sådan noget, fordi det er ikke noget, vi... Det er slet ikke vores bord, kan man sige. Vi kører på en helt anden måde. Mange siger, det ligner højskolemad, det vi laver. Men det er også sværere at lave smørbrød ind og skære et hvidkål over og så servere. Ja, men vi skærer dem heller ikke bare over. Vi kører med noget, sådan noget, der hedder ugens grøntsag for eksempel. Og der har vi kål, det er torsdag aften som regel, hvor vi så serverer 8 retter med kål. Og der bliver folk virkelig forbavset over, hvor mange måder man kan lave det på. Ikke? Vi kører med Hokkaido, og i aften har vi for eksempel porre, hvor vi har 8 forskellige retter med porre. Og så har vi en af dem med kød. Og det er kød fra Mineslund, en lokal økologisk gård, som vi køber derude. Så det er ikke kun kål. Alle grøntsagerne, er det så fra området her, som jo vrimler med små landmænd og gårdbutikker? Nej, det er desværre ikke. Fordi det er et spørgsmål om, hvordan man kan få leveret. Og hvis du skal have leveret, så ryger der tit noget fragt på. Så der handler vi en rigtig stor del af vores grøntsager faktisk hos noget, der hedder Solhjulet i Bjerringbro. Men vi får også noget fra Grønt Fokus i Slagelse. Men det er ikke de enkelte små producenter, og vi kører heller ikke på markedet, der står og køber. Det er simpelthen et spørgsmål om tid. Og jeg er helt sikker på meget, at det kommer lige ud fra Svindinge, og så kører det til Bjerringbro, og så kører det herover igen. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver det nok også lavet om. Men det må være skønt for jer, når I interesserer jer for det, fordi det at lave 8 retter af den samme råvarer, det kræver, at man virkelig er kreativ. Ja, det gør det. Og det er rigtig skægt, altså se vores mængde af kogebøger dernede, vi har rigtig mange også udenlandske, og vi lærer jo også utrolig meget af det, men det er noget af en udfordring nogle gange at få tid til at få kigget de her nye kogebøger igennem, for vi kan jo ikke lave det samme hver gang. Men så har vi også nogle gode kollegaer, der hjælper os, og vi tager også på nogle kurser, en hvidkålskursus, nej, sådan et findes ikke. Nej, men det er jo meget attraktivt med at komme ned her og så finde ud af, hvad har de nu fundet på her onsdag aften? Ja, altså i dag, hvor det er onsdag normalt, er det torsdag, der har vi foreløbig solgt 57 pladser til porre i aften, så vi står også og renser porre. Du formodentlig næsten lugte, da du kom ind af hoveddøren. Ja. Så får folk også udleveret opskrifterne, og får dem med hjem, så de kan lave det derhjemme, og det er folk rigtig glade for. Hvorfor er det altid torsdag aften?
Jamen torsdag aften er sådan en rigtig god aften, fordi så er vi mange i køkkenet for at klare det der, og der kan vi faktisk forberede noget til weekenden. Vi bager for eksempel alt vores brød selv, og der indimellem skiftes vi til at holde fri i weekenderne også, og der kan man så forberede et vask til weekenden. Det er egentlig derfor, det er blevet torsdag aften. Det er ikke det, jeg forstår ved et rigtigt vandrehjem, det her? Nej, et rigtigt vandrehjem, det er efterhånden et vidt begreb. Vi har så i modsætning til mange andre faktisk valgt at holde fast i vandrehjemsbegrebet. Det vil sige, at man kan altid købe eller leje en seng her. Mange steder der siger, at så snart det er efter 1. august og ind til 1. juli, så kan du ikke leje en seng, så kan du kun leje et værelse. Og der har vi sagt her, du kan altid leje en seng, og der kommer faktisk en del jyske håndværkere, polske og franske, som lige skal lave et eller andet på Statoil eller Kyprok eller Novo, og så leger de en seng til 200 kroner for en nat. Så det er faktisk et rigtigt vandrehjem. Men vi kan jo ikke leve af de der tre håndværkere, der kommer her i november hver nat, og der kommer flere. Men, så derfor har vi ligesom sat det andet ind for at kunne holde en forretning, der er sjov, både for os og vores personale. Men det må også være skønt for sportsfolkene, fordi dem, der for eksempel har cyklet meget langt, de vil godt have noget sund mad, som samtidig giver energi. Ja, det får de også her. Og vi har rigtig mange sportsgrupper. Vi har for eksempel Amager Cykelring, og vi har en karateklub, der kommer hver eneste år, og der ved vi helt præcis, at maden er en af grundene til, at de kommer. Ikke? Altså, det er ikke bare sådan nogle hvide kogeposeris, det er nogle gode, brune, solide ris og en masse grøntsager. Men samtidig så ved vi jo også, at der skal være noget, de godt kan lide. Og det kan man jo sagtens lave. Man behøver ikke bare stege noget selleri på en pande. Man kan sagtens lave et eller andet skægt ud af det. Og der er faktisk rigtig mange børn, som... For eksempel har vi en opskrift fra Hjerteforeningen på Forloren Hare, hvor vi har skiftet halvdelen af kødet ud med grønkål. Og børnene, når de har spist det, vi siger det som regel først, når de har spist, det er ikke sådan en lejerskole eller en sportsgruppe, og så bliver de virkelig forbavset. Jeg kan ikke lide grønkål. Og de har siddet og spist det med stor fornøjelse, ikke? Og det er jo rigtig sundt. Der er mange mennesker, der spørger, hvordan kan man se jeres kanal? Og det kan godt være lidt forvirrende. Vi selv skylder lige noget, fordi hvis man går ind på UC, så står der på 96, der står der Øst, og vi hedder Lokalkanalen. Det kan være, at vi ikke har givet besked på det til UC, men alle har os på. Boxer, TDC, og hvis I har jeres egen antenne, jamen, så er det bare at finde os på kanal 41, og det er det samme med Boxer. Men nu skal vi have en ekspert til at fortælle om, hvordan man finder Lokalkanalen. Jesper, Kalundborg Antennelag er fantastisk aktiv, og rigtig mange husstande er medlem af antenneforeningen. Det er faktisk meget få, der ikke er. Det er korrekt. Altså inden for Kalundborg-området, der er rigtig mange på Kalundborgs fællesantenne. Det er først, når man kommer udenfor, hvor de ikke dækker, at folk begynder at have paraboler og egne antenner. Og hvis det er, at man godt vil se lokalkanalen, hvad skal man så gøre? Så skal man, hvis man har fællesantenne, altså det, der hedder UC, så skal man slå over på kanal 96. Hvis man har en home trio-boks, så er det kanal 21. Og hvis man har bokser-tv, det vil sige egen antenne på taget, koblet ned på sit fjernsyn, eller en løs boks, så er det kanal 41. Og hvis man har et tusind gammelt tv, så kan man stadigvæk godt bruge det, hvis man kommer herned til jer og får en speciel boks. Ja, så skal man have en MPEG-4-boks koblet til sin antenne, og så tager man lokalkanalen på kanal 41. Hvor svært er det at finde lokalkanalen? Det er ikke så svært. Når man laver en autotuning og har fundet sin Danmarks Radio og TV2, som jo typisk er dem, der ser mest på, jamen så lægger lokalkanalen automatisk på kanal 41 med bokser, eller på TV'et med fællesantenne på kanal 96. Vi spurgte en af de teknikere, der kører rundt og installerer fjernsyn og hjælper kunderne, og han rystede bare det hele ud af ærmet. Ja, han kører og laver ikke andet, så han kan simpelthen numrene på samtlige programpladser. Hvis nu man godt vil have lokalkanalen ned fra de høje og ned og ligge som nummer 3 eller 4, hvad vi gør nogle steder, hvad gør man så? Så er det op på det enkelte tv, at man skal gøre det. Og det er lidt forskelligt fra tv til tv, men typisk kan man lave en favoritliste, så man lægger dem lige nøjagtigt den rækkefølge, man vil, så ikke den ligger så langt nede i programpladsen. Denne udsendelse var sponsoreret af Herzegovina i Tivoli.